velkommen til min sommerudstilling i Skagen 2011. Her vil jeg gerne vise et af mine yndlingsbilleder, som hedder Gyldent Lys eller Enlighted Golden. Man har fornemmelsen igen af at kunne flyve ind i landskabet, være til stede, nogle dejlige bløde jordfarver. Sådan et billede er jeg selv meget glad for at eje og have lavet. Men jeg har også lavet billeder med mere farverigdom. Dette billede hedder Green Grass and a Red Flower. Og her har jeg udtrykt mig i stærkere farver, og motivet, ja, altså, det kan være mange ting, men meget glad og festligt. Igen de samme farveholdning, men hvor man kan forsvinde ud i, som jeg jo elsker. Jeg har et større billede herinde. Det hedder Wild, og det har jeg faktisk været næsten 3 år om at få færdigt. Og nu synes jeg så, at man kan trække vejret lidt. Eksplosivt. Farverne brugt på en måde. Og så er der lige kommet nogle strøg, der sætter motivet på plads. Men hernede for endevæggen vil jeg vise jer springtime, stærke farver, dybde, kan forestille mange ting, forud det jeg selv har tænkt mig, og vitaminer tøj. Changing course on trend. But the eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou wert, nor shall death bright thou wanderest in his shade, when in eternal lines to time thou goest. So long as man can breathe or eyes can see, so long lives this. And this gives a life to thee.